Ok, ella es Valeria. Til tøjlen over hovedet, og så spinder den der fast i næsrem. Super. Så skal du bare lige løsne den deroppe i gummiringen. Det ligger henne. Lige præcis. Jeg rigtig rider to på ham, så du skal ikke være bange for at sådan, give ham lidt, og sådan, ikke? Altså lidt med fisken, og ikke være forsigtig, det er ikke lidt nemt rart. Ja, hvad har du prøvet her før, kan du huske det? Den hvide der. Solfej. Ah, ja, den har fået rigtig meget lille. Lidt spændt jorden. Ja. Jeg går bare lige herover. Jeg tror, at jorden sidder lidt til den ene side. Eller sådan. Okay. Og den er sådan lidt på tøjlen. Den er lige lært at gå op og bære sig selv i tølten. Eller så den løfter stadig hovedet lidt for højt. Okay. Det handler om, det er bare at have sådan, altså ikke løst hold, men du må lige sådan prøve at mærke efter. Ja. Bare hoppe op på ham derovre. Hvad siger du? Det er forkert, så jeg kan se. Nej, det ser fint ud. Bare tøjlen sidder rigtigt. Jeg tror, Bailey har tykket den her. Ja, jeg har den. Der er en eller anden, der er tykket den. Det må være Bailey. Kan man se. Så lige et skridt, Rikke. Ja, så bliver du bare et skridt, Ella. Ja. Når vi kommer over der, hvor der ikke er så meget sne der, der kan godt være lidt ite der. Så går du bare frem i døl. Ja, fint. Ja. Yes.